i det her landskab. Vi er på pulsen ned efter den hektiske start. Den har... Så er det at komme ind i Rusland i den første kamp. Og Belgien har skubret og udstyret sig om Timothy Castagne, der er rest hjem. Vakket en masse knogler i ansigtet. Øjenhulen derfor. Så har han været de næste to måneder. Det er meget mere i gang med Jusuf Poulsen. Vestergaard kommer mod op. Det er godt, det er Leander D. Donker og Wolverhampton. Ja, igen har de styr på Lukaku. Ja, skiftevis Simon Kjær og Vestergaard, der tager duellerne med ham. Ja, de tre mænd til at passe på ham og sørge for, at han ikke løber i korridoren og løber i bagrummet, så han er så god til Lukaku. Gjort det godt i starten her, de tre forsvarsspillere, som er kære.